Mark, hvad, fortæl mig, hvad er det, der er med hippier? Okay. Hippier, det er sådan, tilbage i urtiden, ikke? Eller oldtiden, sådan i, jeg ved det godt, tusindtallerne eller sådan noget. Så det var hippierne, eller det var indianerne, der lavede, opfandt hassen. Så sad de rundt om deres lortebål. Og så sad de og tykkede hampplanter og lort og ting og sager og sådan noget, katter og sådan noget, alt muligt lort. Og så sad de og samboerede ind i sådan en fucking lortebål. Og så kunne de se, så kiggede de ind i bålet og sådan noget, og de var røvskæve og sådan noget, helt fucked up. Og så begyndte de at sidde og se ting og sager ind i det der lortebål der og sådan noget. Så kunne de se alle de hvide, der kom med deres våben og sådan noget, og ville slå dem ihjel. Og så gik de totalt amok. Og så røg de lidt mere has og tykkede noget kat og sådan noget, og så gik de i krig mod de hvide og sådan noget. Og så det er derfor, at vi er hippier i dag, fordi at det var dem, der opfandt hassen, og dem, der fandt dem nede i Sydamerika og i Mellemamerika og alt det der lort. Og sådan, så det er bare, alle de er bare junkier på grund af de der fucking bøsse indianere. Det er bare fucked up. Så de har bare siddet, jalla, nu skal vi bare i krig mod de hvide, og så er vi bare fucked up på chal og pot og alt muligt lort. Mark, du ved godt, jalla, ikke også? Ja, det er arabisk. Det er arabisk, ja. så sad de på deres bøsse heste og sådan noget der. Så fik de måske også lige en tur af dem og sådan noget. Også dem, der har lavet cigaretterne. På grund af deres lortemedicin. De siger selv, det er medicin, ikke? Men det passer ikke. Has, ikke? Det sagde Bob Marley nemlig. Han sagde, at has, det er medicin og nydelse, og cigaretter, det er stoffer. Og det er fandme rigtigt. Er du sikker på det? Det er rigtigt, 100%. Fucking misbruger, eller så, mand. Alle sammen, vi er alle sammen junkier.